Hej alle filmelskere. Mit navn er Carsten Overgaard, og jeg er indehaver af CSO og Billy AV. CSO har i over 20 år lavet eksklusive hjemmebiografer og smart homes i hele Europa. Selv på luksusyachts og i privatfly. Bliver flere gange medvirket i verdensmesterskabet og designet installationer, som er kåret som de bedste i verden. I forbindelse med etableringen af vores high-end showhouse bygger vi Danmarks bedste hjemmebiograf med dertilhørende lounge- og barområde. I stedet for blot at vise jer det færdige resultat, har I mulighed for at følge projektet og få gratis tips, tricks og masser af idéer. Jeg vil først komme ind på, hvilket AV-udstyr vi benytter, når vi kommer til selve installationen af hardware. Prisen for den endelige installation ligger ikke helt fast, men formentlig i omegnen 1,5 til 2 millioner kroner. Kør intro. Vi har allerede været i gang med projektet i en del måneder, men kunderne kommer selvfølgelig altid i første række. I øjeblikket er vi i gang med 5 hjemmebiografer, der alle skal være færdige inden sommeren. En af hjemmebiograferne er i udlandet, men ellers er de fordelt over hele landet. Heldigvis har 2 af kunderne allerede accepteret, at vi filmer deres biografer, men jeg håber, vi kan overtale nogle flere. Fordelen med en masse video er, at vi kan vise jer forskellige løsninger, f.eks. hvordan man opbygger en ladersvæg eller vaffelvæg, hvorfor det er vigtigt som en seriøs custom installer at have en kæmpe CNC-maskine, udstyr vi blandt andet benytter til skræddersyede akustikpaneler med integrerede højttaler og anden specielt designet inventar. I denne video vil jeg gennemgå projektet frem til i dag, beskrive nogle af de udfordringer vi har haft og hvordan vi har valgt at løse dem. Jeg vil indledningsvis komme ind på akustik, specielt med hensyn til designet af loft, samt ideen bagved lysdesignet i hjemmebiografen. Når man designer hjemmebiografer, skal man altid indgå kompromiser. Det kan være alt fra prisen på udstyr, materialevalg, rummets udfordring eller placering af udstyret. I mere end 20 år har vi kun oplevet én kunde, som har sagt, design biografen som I vil, så må arkitekterne tilpasse resten af boligen. Husk, at vi rådgiver vores kunder med hensyn til fordele og ulemper, men at behov er vidt forskellige, og nogle brænder hele budgettet af på udstyr, hvor andre fokuserer på design, indretning og sædekomfort. Personligt foretrækker jeg en symbiose, hvor løsningen senere kan skaleres op, hvis behovet opstår. Vores showroom er selvfølgelig ingen undtagelse. En fugtig betonkælder, masser af synlige vandrør og døre, som blokerer for optimal højttalerplacering. Det er fedt med en høj kælder. Jeg kunne godt ønske mig et bredere lokale. En trist kælder er dog ingen undtagelse for en succes. Se bare vores 15 år gamle showroom i Lyngby. Men lad os se at komme i gang. Vi havde selvfølgelig nogle ønsker til vores kommende hjemmebiograf. Størst mulig lærred, 16:9 og ikke CinemaScope, da PlayStation og Xbox er en stor del af oplevelsen i vores hjemmebiograf. Immersive Sound med 6 lofthøjttaler i optimal vinkel på lyttepositionen. Perfekt rumakustik. Et lyst og eksklusivt og venligt lokale med fuld kontrol over alle lysforhold. Et enkelt design inspireret af interiøret på SpaceX. Vi er ved at være lidt trætte af Star Wars, men let at servicere og udskifte, specielt surround-processor, effekttrin og projekter. Lounge-stil og ikke biografstole, nem og intuitiv betjening med 100% kontrol både i biografen og ude af huset. Første fase var at få styr på fugtproblemerne og indeklimaet i hele kælderen. Vi startede med at fjerne alt det gamle mørtelpus på indersiden og etablerede et dræn på ydersiden af huset. Derefter pudsede vi væggene op i hydraulisk mørtel og installerede 3 Duga Pro-ventilatorer, som er en budgetvenlig form for varmegenvinding og reduktion af fugt, CO2 og radon. Det gav allerede et meget bedre indeklima. Det var en større omgang, og i pausen opdagede vi, at der var begyndende saltudtræk på nogle få steder på væggen. På ingen måde fedt, når man gerne vil have en høj finish og et sundt indeklima. Vi skulle finde en løsning, og efter længere tids research fandt vi Scamowall-pladen, som er et vægsystem, der bekæmper fugt, skimmelsvamp. Pladen har derudover den fordel, at de er brandhæmmende og varmeisolerende. Pladen skal monteres i forband, det vil sige forskudt af hinanden, og der benyttes en speciel fliseklæber til monteringen.
Efterfølgende skal de spartles flere gange med en diffusionsåben spartel og males med en diffusionsåben maling. Vi brugte Keim silikatmaling glans 0, det vil sige fuldstændig refleksfri. I vores hjemmebiograf benyttede vi standardpladen, som måler 1 meter x 61 cm og er 2,5 cm tyk. Jeg har skåret et lille stykke, som jeg nu vil sænke ned i en Carte d'Or plastikbeholder med ca. 1 cm vand. Selve skamolpladen er helt unik, da den kan optage 2,5 gange sin egen vægt i væske og fordampe den på indersiden af lokalet, uden at skamolpladen på nogen måde ændrer struktur eller styrke. Hvad I ikke kan se er, at pladen bliver meget tungere, og hvis jeg lægger den på kanten af beholderen, vil den i morgen være lige så let, som før den blev sænket ned i vandet. Vi kan ikke vente på, at den suger al væsken op, men flere af vores tester indikerer, at hvis man hælder 1 cm vand i, så kan det her lille stykke suge den fuldstændig tør, så der slet ikke er noget som helst vand i pladen. Og så er den helt hård, og man kan se, at den har bare ændret farve, og den har simpelthen absorberet det hele. Men havde vi nu lavet den store stykke tid, så kunne man se. Så har vores lille stump skamolplade været nedsænket i vand i 15 minutter, og den har suget stort set det hele. Vi besluttede at beklæde alle ydervægge i vores 100 kvadratmeter store forlystelsespark under huset med Skamowall-plader. Opbygge alle køkken- og barinstallationer i letbeton og forbyde organiske materialer i nærheden af ydervæggene. Efter blot at have monteret 2-3 kvadratmeter Skamowall-plade på væggene, kunne jeg høre, at pladerne havde en stor indvirkning på lyden, og jeg kontaktede den danske afdeling af Skamowall. De henviste mig til den tekniske chef i Tyskland, og nu bliver det for alvor interessant. Det viste sig, at pladen har en reduktion af lyden på mellem 10 og 30 dB afhængig af frekvensområdet. Dog mindre efter, at pladerne er spartlet og malet. Hvordan vi skulle takle den senere rumakustik afhang af slutresultatet med Skamowall-pladerne. Og vi monterede noget testudstyr, så vi løbende kunne observere refleksioner og resonans i rummet. Slutresultatet var intet mindre end fantastisk, og pludselig havde vi et enkelt materiale, som i fugtige omgivelser kunne erstatte flere plader krydsfiner, luft, råguld, når der skulle lydisoleres, eller vi skulle undgå subwoofrekvenserne vandrede i væggene. Jeg er sikker på, at jeg ikke kan udskyde det mere, så lad os køre tilbage til firmaet, ned i biografen og se, hvad status er lige nu. Afsted! Akustikken i hjemmebiografer og medierum er afgørende for en optimal lydoplevelse. Lyden vil være bedre med akustisk optimering af rummet og lidt billigere højttalere, frem for at købe dyrt udstyr hos en forhandler og installere det i et rum med dårlig akustik. Akustikmaterialer kommer i mange indpakninger. Vi laver skræddersyede paneler og løsninger i alle træsorter og designs på vores CNC-maskine. Dette tilbyder vi dog kun i forbindelse med komplette installationer. Du kan dog selv komme langt ved at købe færdige akustikpaneler eller akustikbilleder. Så husk, at der skal være styr på fundamentet, før du brænder en masse penge af på hjemmebiografudstyr og stereoprodukter. Et lille tip, hvis du ikke kender noget til akustik, er at benytte et spejl. Sæt dig på din foretrukne lytteposition og få en af dine venner til at flytte spejlet langs vægge, gulve og lofter. Når du kan se en højttaler i spejlet, har du fundet første refleksionspunkt. Hver højttaler vil groft sagt have 5 første refleksionspunkter, men lyden bevæger sig som en kugle på et billiardbord. Basalt set vil man gerne nøjes med den direkte lyd fra højttalerne, og refleksionspunkterne skaber et ekko, der ødelægger oplevelsen. En ting er rumakustik med 2 højttalere. Forestil dig, at du har mere end 15 højttalere i et surround-system. En af vores foretrukne akustikpaneler er Kinopanel fra Knaus. Denne plade har en fantastisk balance mellem diffusion og absorption sammen med rockfonbats eller uld. Den findes desværre kun som en specialfremstillet gipsplade til ca. 1000 kroner per plade, og den bliver monteret til underlaget med sorte gummibøsninger. Den primære grund til, at den kun fås i gips, er på grund af brandmyndighedernes brandkrav i forbindelse med kommercielle biografer. Da vi havde en stor mængde gips kinopanel på lager, valgte vi at benytte dem til vores loft, men vi monterede dem med skruer, spartel og maling og ikke bøsningerne. I de hjemmebiografer, vi laver i dag, benytter vi samme huldesign som kinopanelet. Vi laver dem i stedet for i sort MDF på vores CNC-maskine med et specielt monteringssystem, som vi efterfølgende ikke skal spartle og male. En anden fordel med MDF-pladen er, at vi nemt kan integrere indbygningshøjttaler og ændre på designet af pladen på grund af pladens høje styrke. Til slut sprøjtelakerer vi pladerne med en mat lak, og resultatet er en langt flottere overflade end med spartel og maling.
Vores plader koster lidt mere end kinopanelet, men pengene er hurtigt tjent hjem på grund af færre arbejdsgange og hurtigere montering end ved gipsversionerne. Med hensyn til vores egen biograf smider vi ikke for 30.000 kroner plader på lossepladsen, og vores kunder fortjener kun det bedste. I selve loftet vil vi gerne have 20-30 cm uld, skjule vandrør og samtidig have maksimal lofthøjde i lokalet. Den optimale konstruktion ville bestå af 2 loftniveauer, og det var selvskrevet, at vi skulle skjule et LED-bånd i overgangen mellem de 2 loftniveauer. Da jeg er stor fan af Poul Henningsen PH, blev vi inspireret til at lave vores egne lamper, hvor selve lyskilden var skjult i stående stilling i lokalet. Der er i alt 11 af disse lamper, som individuelt kan styres i både farver, lysstyrker, så vi senere kan lave nogle fantastiske lysscener og effekter ved f.eks. kaffepauser, drinks og når der skal fyldes op med friske forsyninger til en helaftensfilm. Lamperne er en kombination af 2 lampetyper, hvor den inderste er monteret i en højde, så selve lyskejlen flugter med de øverste dørkarme gennem biografen. Alle gulvspots har også indirekte lys og er sprøjtemalet sorte. Dolby Atmos højttalerne var nok den største udfordring. Målet var 45 grader på sweet spot, men vi havde kun 18 cm plads over loftpladerne og 8 cm under pladerne. Bunden af kabinetterne skulle flugte med frisekanten, og vi skulle samtidig tænke på lyskejlen fra projektoren og højden på lærredet. Slutresultatet blev en løsning, som designmæssigt matchede kinopanelerne og havde en hældning på ca. 24 grader. Vi er ikke i tvivl om, at dette design kombineret med 150.000 kroners udstyr til Atmos-delen bliver ganske imponerende. Alle kan købe færdige indbygningsbokse, men kunsten er at lave dem, så de passer til de fysiske mål, designet af hjemmebiografen, akustikken og lyttepositionen. Det er ikke forsvarligt at ændre på spærrekonstruktioner eller ødelægge dampspær eller isoleringsevne. Næste video omhandler akustikken på de 4 vægge, inden vi bygger den eksklusive møbelpolstrede baffelvæg. I vil komme med på vores store snedkerværksted og se CNC-maskinen i fuld 4-spring. Vil du se flere videoer? Giv denne video et like og abonner på vores kanal. Fat hammeren, slå på klokken og gå ikke glip af den nyeste video. Når Danmarks bedste hjemmebiograf er færdig, trækker vi lod blandt vores følgere om 3 fribilletter til jeres livs filmaften med mad, drinks, spande af sukker og popcorn og libitum. Ha' det godt til I ser mig igen, og husk at kontakte os, hvis vi skal designe, bygge og filme din kommende hjemmebiograf.